Og bag os! Bagfra. God. I en smoke. Jeg tror, der er en i en smoke. Ja, vi skal bare ind på A. Jeg går donut. Kommer en lang. A lang. Jeg har donut. Og en på site. Jeg har donut herudefra. Det skal op og hjælpe. Ja. Jesus. Han kunne fandme ramme. Nej, det kunne vi bare ikke. Vi køber noget fik plantet. Jeg kører. Bare hurtigt B, eller? Det Det kan du gøre. En i red. Sådan. Eller så. To døde. En CT. To tilbage. Ja, har jeg CT. Nej, men for helvede. Jeg har en her i zigzag. Somewhere. Han står i smoken lige nu. 2 CT. Og så... Så han hopper ned. Ja, det er begge CT, tror jeg. Ja, så hopper han ned. Han var trådt lige op i zigzag i hvert fald. Ja. Men efter at smoke 2 gange, så tror jeg han hopper videre. Nu skal han droppe. Ja, der er en lang. Hvad her er hvid. Jeg vidste det. Ej. Sådan, kom ud. Gul. Altså, Nej, det er løgn, det der. han døde i sådan. Nej! Ja. Kom. Ah. Han var ikke hvid. Jeg kan ikke ramme. Kan vi høre, hvad jeg skal bare? Eller nej. Det er 2, der kan købe. Go. Ude i midten igen, eller hvad? Så donut. Bare ind og blande af. Jeg kører igennem B for at afskære. Jeg har lige smoke zigzag. Så er det. Kommer 2 C. Ja. Og en A lang. Ah. Og alene. CT. Bare. Er det hurtigt et eller andet sted igen, eller hvad? Prøv at tage en af lang, eller hvad? Det kan godt. Ja, vi skal ikke købe nu, vel? Vi har en Nej. rundt. Jeg køber bare en smoke. Så skal I liste. Nå. Glem det.
Det kan være bedøvende lige meget nu. Ej, den ramte ikke. Fuck noget lort. Jeg ved ikke hvorfra. Bagfra, Jo, bagfra. A lang. Og bare... Ja. Den får jeg ikke lov til at save. Du når intet. Skal vi prøve at se, om vi kan holde dem? I at se, om de pusher eller et eller andet. Gør et eller andet. Ja, kan vi ikke bare, jo, lige defaulten, og så smoke B, og så komme ind og tage den ordentligt, så det ikke det der panik, det lige forsvinder. Pakken med dig. Der er nemlig. Drop low. Ah, det er han ved, Okay. de ved, jeg ved. Der var en, der pusher lang. En på side. Jeg bliver nødt til at komme herind nu, fordi at, de pusher op at... Ja, de pusher op at zigzag lige om lidt. Gå se til. Eller til sport. En kort. Han kommer, sætter. Der er en mere i smoken. Somewhere, de var 2. Ja. Er han gået ind i sådan, eller hvad? Nej, det er jeg. Godt, hvad han står her stadig. Kan vi Så lad os gå lige af? vente på ham. Ja, hvis vi kan få fjernet den sidste. Så er det Præcis. en på side B. Går du igennem red? En på side af. B, undskyld. B. Jeg skal også sige, what? Tager han saver. Ja. Godt arbejde. Jeg synes, at det ikke har med AV'en, men det er det ikke. Men han har nok taget hans AV. Forestil så. Ellers går han for exit fracks. Exit Ja, fracks. det er det. Det står nok hernede. En. Jo, han stod nede i nede i sumpen herhenne. Jeg fik ramt ham for 25. Er der en, der har penge til at smide? Ja, jeg kan godt smide. Nå, jeg synes, jeg kan også smide, men... Prøv lige at køre over mod B, jeg er 4. Jeg prøver lige at holde, jeg prøver lige at holde albuen. Der er noget midt i hvert fald. Meget midt. Midt push måske. Der er en del midt. Au. Åh, shit. Han vidste åbenbart lige, hvor jeg var. Jeg har ikke engang peeket endnu. Smuk den zigzag der, vi skal. De er 2 der. En. Og så anden står. I skal op af. I skal gå i. Han står tæt. Orange. Jeg skal også sige, I piker med en af en. Jeg har holdt ham, der pushede bagom her. Sådan. 2 med. Jeg går af. Jeg er lang. Jeg håber ikke, Okay. han er der. Men jeg er allerede hernede. Det er fucking fedt, det der. Fuck, jeg fik en chok. Sådan. Hui. Det var vild reaktion. Du fik den. Det var mere held end forstand, det kan Nej, jeg det var godt sejt. Det var, nej, det var helt ligesom det skal være.
De pusher meget hurtigt ned Er der midt. en, der gerne vil have den AV her, eller hvad? Eller skal jeg bare køre den? Prøv at sætte. Er der en, der smukker med? Altid. Jeg smukker i hvert fald zigzag. Det er noget af det første, jeg gør, fordi det er, når de kommer så hurtigt ned midt. Der er en. Jeg har en ekstra smoke, efter jeg dræbte ham der. En donut. Ja, der er en sådan. Eller sådan. Han er slidt, men jeg er fandme også 1 HP, mand. Jesus. Han er slidt. En sådan, en lang. En donut. Jeg smider en smoke på B. Jeg har 2. En kort. De gemmer sig nok. En. Der er en med en sådan. Han er slidt. Ja, han kom der. Kom. Jeg kan ikke peek. Jeg skal også sige, jeg kan ikke peek ham med 1 HP. Har vi en, der holder bagfra? Jeg putter mig bare lidt. Yes, jeg gør jeg. Man kan, hvad man vil. Ja, CT. Bare ud af peak. Nej. Jeg står så fint og rotter den her i hjørnet. Han går af og saver. Prøv at gå Prøv at gå ned i vores spawn og så til A lang. Jeg er i fuld gang. Så møder du ham nok lige om 2 sekunder. Eller så sidder han lige herude til højre. Han er CT. Han er bare inde i cave. Ja, der. Jeg tænkte nok, det er normalt at putte sig der. Altså A lang. De er voldsomt hurtigt nede midt. Der er ikke noget. Så ved vi, hvor vi har dem, ikke? Så skal vi bare holde albuen og jump op. Hold op. Nu er lige pakke her. De kommer nok med push nu. MVP. Jeg hjælper jer på den anden side. Jeg er lige her. Molly er eller kæft donut. En hjørne. De har vendt. Til højre. Tak. Ej, hvad? Hvad fanden laver en sådan? Jeg tror, jeg er fri. Ok. Vi skal have pakken. Jeg kommer Så rundt. du tager pakken og løber af? Ja, ja. Jeg tror, jeg står rimelig klemt her mellem den AV. Mod Red Boom. Yes, han kommer nu. Ej, det er CT. Ej, og albuen. Eller zigzag. En til. Han død. Ej! Ej, Whiffede jeg den 2 der. CT. Ja, der er begge to. En bagfra. Donut! Bagfra. Det er min decoy. Altså. Flyt der. Du har en Molly. Nej, kom igen. Hvordan fanden misser jeg den første der? Det gør næsten ondt at se på, jo. Skulle næsten. Det jeg hader jeg godt, det er, at når man ikke tager midten, så pusher den ned midt. Og når man så tager midten, så pusher du ud fra sådan. Hvor jeg sådan lidt, Ej, vi kan godt. kraft det til at få ondt i klunkeren af. Bare smoke kort og lang, så den AV der, han er blændet. Ej, gå væk, jeg kan ikke smoke zigzag. Sejt død, kom. Kan bland. CT. Den vidste jeg bare.
så at sige, jeg flasher lige bag her. Velkommen. Nå, sidste 2. Det vil være lækkert. En boost på bok. Fuck, jeg har backen. Nej, donut. Fuck, jeg misser. Lige frem. Lang. MVP lang. Ja, jeg vidste. Pistolpush lang. Han er slidt. Kommer fra A. Yes. En tilbage. Sidste lang. Jeg skal A. Okay. Han har EVP. Der kommer jeg, ja. Så han har EVP. Det kan være super listigt det her, eller det kan være herredumt. Okay. Han er i Ups. vores Yep. Fuck, ja, så var det dumt. Nej. Jeg kan ikke nå det. Low, for helvede. Hvor var han? Nede i Sydafrika. Så okay, jeg skulle bare lige vide, om jeg kunne dø her. Jeg har købt øller og sauce til folket. Back ligger spawn. Lad os se. Fik en. Midt. en pushet smuk. Og han er der stadigvæk. Han er i rollehullet. For helvede. Han er inde i indhakket. B ser clear ud. En der pusher lang hen. Var den ikke det? Nu mener der er egentlig sådan. Shit. Ja, det er ham. Det er ham. Det var sådan. Det var ham, jeg ventede på. Ja, B den er clear. Jeg har sådan. Shit. Der kommer en CT, det svin. Han går langt. Han går langt. Yes. En midt. Han død. Sidste midt. MVP. Donut. MVP. Donut. EVP. Han står derinde lige før. Ja, det er fint. Det sidste runde. Han skal komme til os. Der er ikke nogen grund til at... Ej. Hvis du ikke havde taget med den, så havde jeg taget med saucen. Ja. Han skulle lige have været for egen ham der. Stik og svin. Ja, ikke også. Det kan godt lide. Jeg vil gerne gå sådan. Nu skal jeg ind og være dejlig toxic inde i sådan. Så går jeg biler. Ja, jeg kan også spille her. Jeg spiller noget midt. Jeg er næsten regnet ud. Er det ikke bare donut, der bliver? Jo. Jeg kigger lige midt hurtigt. Det lugter af B. Yep, jeg sagde jo, jeg var toxic. Han kan lade være med at push min fucking smoke. Idiot. Ja, ham. Der er en mere, han er slidt. Har du set pack? Nej, jeg går tilbage og holder midt. Der er en i slånden, der er slidt. Ja, der er to. En sådan. Det er min barret, det er min... Han kommer op, de kommer op B nu. Har brug for hjælp. Yes, jeg er på vej så hurtigt jeg kan, ikke? Ja, den løber tilbage. Trækker sig igen.
Bare bliv af, en af jer. Pack i sådan. Ej. En ramme. Ja, pack i sådan. Pack nede sådan. Sidste ramme. Sidste rampe. Pas på, han ikke løber af. Han kan godt gå se, han kan godt gå se til. Vi havde ikke Ja, pack han eller er hvad? løb. Jo, men han har givet ham den. Så lagt. Han er på B. Jeg Sejt, troede- han blander B. Jeg troede, du blev på side. Så, ja. Se, nu kommer så. Den der. Må det ikke de flyver af eller andet? Nej. Ja, noget sådan. Ude midt. 3 mand midt. Så kan de godt løbe af. Det løber midt. Nej. Pack ned midt. Jeg har trukket mig ned til A. Jeg skal bruge hjælp her i midten. Nej. En tilbage. Jeg gider ikke dø deroppe fra nu. Var han ikke i... Nå, jeg synes bare, han var ude midt. Ham den sidste. Albur clearet. Donut. Voldtag ham. Er du klar? Skal vi lige vente lidt? Det er det, jeg siger. Det er dejligt toxic. 3 gange skaler med en popgun. Fedt. Den er så overpower på lang afstand. Det er helt sindssygt. Smider du smoke ned i midt igen? God kommunikation. Vis nej, eller? Nej. Åh, shit. Side. Vis side. Ja, tak. En mere. Han er ramt. Ramme. Ham på rampen, han er ramt. En vil jump up. Sidste. Lige tæt på. Du bliver taget, når du reloader. Ja. Den havde jeg lidt set komme, dengang jeg hørte ham gå kort. Ja, den er... Lad os masse skud. Så langt til den pumpgun virker for mig, så kører jeg altså pumpgun. Gør det. Jeg står dybt på midten. Jeg har 1700 købt for. I må gerne købe. Hvis du går dybt midt, så hop op zigzag. Nej, jeg går ikke. Jeg står oppe i red. No. Midt og åben. Jeg har kit som den eneste. Så hvis jeg er der, hvor gul dør, det er der, hvor kittet er. Jeg går af, så. Du står i vejen. Ej, B åben. Alt åben. der er 2 derom. Ja. Nej. Men de går mod midt. Nej. Fuck, jeg er sidste. Du skal ikke engang tænke på det. Ikke før jeg gør det. Kom så. Jeg tænkte det nok. Må jeg høre. Har vi penge? Nej, det har vi ikke. Se. Ja. I har sgu da mange. Tror du selv, de giver mig lov til at save? Nej. Nå. Skal En vi enkelt rush? spare, eller hvad? Skal vi spare? Skal vi stack? Jeg køber en smoke og en sauce.
Håber lidt, han pusher, så jeg kan få et våben. Kommer de ud midt, eller hvad? Ja, det gjorde de før i hvert fald. De vælter i hvert fald op B. Ja, zigzag. De er inde B. Au! Og de er oppe B. Jeg står i smoken. Ja, der er to. En lang og en mod... Okay, det er mig. Jeg wavede literen. En red. Pack B. Okay. Nej. Ja. Så han var i smoken. Fuck. Han var bare... Jamen, de er der var nogle fucking rotter. Det er derfor, jeg bruger Zeus. De pusher smokesene, og de sidder i smokesene. Nå, skal vi lige give dem røvfuld? Yes. Det var lækkert. Er det shotgun? Tror lige, jeg sælger eller? Jamen, jeg har købt den. Lige før man har lyst til. Men det er fordi, jeg har solgt min flash for at få en, et kit. Men jeg smokede side, fordi at, så troede jeg kunne gemme mig i smoken, men han står bare og burster i smoken. F. Ej, jeg dør på det her. Fuck. Det var lige før jeg Zigzag. Tæt på sådan. Nu. Op midt. Pack. Mere ned i albuen. Ja, jeg kan ikke gøre noget. Jeg står og danser med ham ind i sådan. Sådan er åben. Og der er en B-ramme. Zigzag. Ej, B-ramme. Midt. Et stykke midt. Det er B. Ja, jeg tror det går B. Nå, hvad gør vi? Saver vi den her? Han har en AVB. Jeg har en nøgen AVP. Jeg synes ikke, den er værd at give væk. Hvis jeg skal være helt ærlig. Han har en AVP på ramme, det kan være, du kan tage ham der og sporten af. Exit. Smukt. Vend på AV'en. Nå. Jeg skulle lige så sige, du dør, hvis du går tæt på. AV'en skal nok komme flyvende mod dig. Er nogen, der vil have den, eller? Jeg bliver nødt til at gøre meget lille køb. Sådan. Jeg kan proppe noget. Jeg kan proppe M4. Så kan jeg også købe fuld armor. Fuck, hvor fed. De whiffede smoke midt. De er meget hurtigt sådan. Hvor er det godt. Ej, der er fandme en mere. Zigzag, tror jeg. Glem det der, det aner du ikke. Lena. Kan det komme donut? Arrangere, du kigger den her, okay. B. Og en sådan nu. GDB. Ikke kan se det pack, men det er fint nok, du roterer, tror jeg. Ja, der er meget hjul B. Tyrtler ikke. Chok! What the heck? Ej, nej. Den må jo ikke tabe. Ej, så skal du ikke tabe den. Han er lang. Tab den, hvis der er. Nå.
Stærk. Syg skud. Må ikke du får en rapport på den der? Ja. Jeg har i hvert fald klippet det til dig, hvis der er. Ej, hvor er det sindssygt. Jeg kunne se, at han skød med AVP, så skød jeg bare en. Jeg skulle til at sige, kast du bare en smoke, eller en granat lige igennem smoken. Du skal nok ramme en eller anden. Ja. Men lige frem ramme 2, det er vildt. Sygt. Jeg siger det bare, nu taber vi ikke det her spil. Okay. Nej, helst ikke der. Ej, du må ikke sige det. Det er for tidligt. Altså, jeg har købt en pumpgun igen. Jeg regner lidt med, at den skal trykke tarmen ud på en eller anden over på B. Smoke. Throwing smoke. Incendiary. Smoke. Grenade out. Grenade. Zigzag. En over i hjørnet nede midt. Incendiary out. Død. Flashbang. Grenade out. Ja, der sidder en sådan. Han hopper lige væk fra min granat. Og jeg bliver også naded. Han kommer tæt på mig nu ind i sådan. Er albuen clear? Jeg dør. Det ved jeg ikke. Yep. Pas. Nej, det var den ikke. Tæt. Vend ind. Orange vend. Jeg kommer bagfra nu. Deploying flashbang. Du er pack i zigzag. Jeg skal gå ud og hjælpe. Det gør jeg ikke. Han sidder bare og rotter inde i det fucking hjørne. Sidste zigzag. Zigzag. I har låst ham inde. Du gjorde mig lige bange der, mand. Lille svin. En skal jeg droppe. Jeg håber lidt, de flyver B. Jeg har ikke så meget at gøre med, men A, eller... jeg har kun en smoke. Throwing smoke. Throwing fire. Laying down smoke. Grenade out. Throwing a grenade. Lige ude for en donut. Throwing fire. To mod, eller 4 mod 2. Og en ramme. Throwing smoke. Jeg prøver. Okay. Det er begge to. Sæt dig ned, mand. Er blind. Stærk. Og du er der blind. Jeg kunne godt bruge drop. Hvor er I gode? Jeg kan. Ej. Altså, jeg kan også sagtens smide en AV, fordi jeg spiller sådan. Jeg kan ikke spille pengene, vi kan godt tabe rundt jo. Hvad laver I? Ingenting. Samle den af ved op. Den ene AV'en, det er fra runden før. Nå. Yes, jeg har den. Jeg smed. Jeg solgte bare den M4, jeg havde smidt, fordi der er ikke nogen, der tog den. Grenade out. Jeg vil gerne samle op igen selv. Men Når de har en gratis AV sådan. B, det kommer B, hold B, hold B. Jeg dør. Ja, En lang, en lang. zigzag. Throwing a grenade. Lang. Jeg kan ikke gå forbi ham. Bomb has been planted. Defusing the bomb. sorry. Jeg tror du selv, din spasser. Sorry. Ah! Bare, jeg tænker om til at komme ud. Nej, så skulle jeg holde mig. No! Død. Ja. Det er min. Jeg lod det, som om jeg diffused. Jeg så det ikke. Hørte det ikke. Der er for meget larm. Jeg sagde, jeg lokker ham ud til dig. Sorry. Min fejl. Fuck, mand. Ja, det var min. Nå, jeg tror du stod underlig. Underling. Jeg ved ikke, jeg købte, altså... Jeg håber lidt, jeg kan rykke nogle hoveder. Godt da. Jeg hakker lige løg ned i brampen. Grenade out. Grenade out. Jeg Incendiary smukker i out. red. Noget ude midt.
Han er 1 HP inde i sådan. 1 fucking HP. Jeg ramte ham 3 gange eller sådan noget. Throwing flashbang. Han skal have hjælp over B. Pack af B. Der kommer en foran jer. Shit. Orange, der skulle du sige noget. Det gør jeg også. Jeg sagde midt. Det var bare fordi han løb lige rigtig ud i hovedet på ham. Er der en inde på B-side? Kasser. Planter B. Det kan godt. Side. Han er stadig bag pilleren. Han er stadig bag pilleren. Det er bag. Sidste burde være sådan. Det. Ej, nej. Godt arbejde. Du sikker? Jeg håber, jeg kraftedeme, fordi de er modstandere, de har livet. Hvad sker der egentlig i sådan en situation, hvis der er en vigtig diffuser? Får vi så bare en gratis rundt bagefter, eller hvad? Pas. De har jo livet. Ja.